Tidligere i Hævn og Høns. Giv så slip. Jeg sagde, giv slip. Nej, kylling, er du okay? Det var ikke min mening at skyde dig. Nu er det nok. Nu ringer jeg altså til politiet. Et telefonopkald senere. Nej, kylling, nu er du bare for tarvelig. Nej, han er stadig derude. Jeg har aldrig troet, jeg skulle ende min dage ved at køre væk i en politibil i meget dårlig kvalitet. 2 år senere. Endelig er jeg fri. Ja. De fængselsvagter kan kysse mine behårede gule løg. Jeg kan ikke vente med at skal få min hævn over kyllingen. Han fik mig i fængsel. Hvor kunne han? Jeg troede, han var min ven. Nej, det slipper han ikke godt fra den her gang. Nej. Hvor fanden gjorde jeg nu af mine nøgler? Der var de. Ja. Hævnen bliver sød. Nu skal jeg ind og have indvidet mit årsabonnement til Brazzers. Det bliver så dejligt. Jeg er fandme længtes efter at komme ud af fængslet. Lukketid. Så skal jeg ind og jodle. Jeg har sovet af helvede til. Jeg er så afkræftet, at jeg skulle springe over det hegn over ved fængslet, og så er min arm fuldstændig smadret af at have jodlet hele natten på fuld hammer. Men i dag er det, at jeg vil få min hævn over kylling, og hvad han gjorde imod mig. Ja, og jeg ved lige præcist hvordan. Hvor fanden har jeg lagt dem? Er de her? Jo, nu ved jeg, hvor de er. Ja. Jeg fandt dem. Det er cyanidpiller. Jeg vil bruge dem til at forgifte kylling. Jeg overtaler ham bare til at tro, at det er hold kæft, bolsjer. Jeg bliver så fucking godt. Jeg elsker at få. Så virk dig. Dokkers mundharmonika. Virker sgu ikke. Der er nogen i min hytte. Kylling. Jamen, hvad i alverden laver du her? Bamse, har de allerede lukket dig ud nu? Hvad mener du? Jeg troede, du fik en behandlingsdom, og jeg skulle aldrig se dig igen. Ja, selvfølgelig er jeg kommet ud. Møj. Har du været her i al den tid, mens jeg har været væk? Jeg havde ikke lige regnet med, at du ville være tilbage, så jeg har overtaget hytten for mig selv. Jamen, hvor har du så været i nat? Ude at drikke øl med nogle venner. Ja, okay, det forklarer en del. Rigtige venner. Ja. Men ser du, kylling, jeg har en lille gave til dig. Okay. Altså for at fejre, at jeg er kommet ud og sådan. Det virker slet ikke mistænkeligt overhovedet. Du kan bare lige blive siddende. Jeg har altså virkelig savnet dig. Det har jeg. Ved du hvad, jeg kan også bare tage hjem, altså. Vi kan gøre det her en anden dag. Nej. Jeg insisterer. Bliv du bare. Jeg må væk herfra. Skal bare lige finde ud af, hvilken farve jeg skal give dig. Okay, jeg tror, de skal aflevere nogle pantflasker nede i byen. Jeg kommer nok tilbage senere. Hvad? Nå. Nej, vent. Fuck, nu ryger jeg min chance. Jeg tager hjem, jeg pakker, jeg flytter. Jeg tager hjem, jeg pakker, jeg flytter. Hvad skal jeg finde på? Kylling, du har glemt dine bilnøgler. Okay, jeg henter bilnøglerne, jeg pakker, jeg flytter. Jeg henter bilnøglerne, jeg pakker, jeg flytter. Jeg henter bilnøglerne, jeg pakker, jeg flytter. Kunne jeg friste den her med et bolse i disse hårde tider? Nej tak, jeg skal bare hente mine bilnøgler. Fuck, hvad skal jeg sige? Jamen, det med æblesmag. Jeg ved, du elsker æbler. Jeg spiser altså kun æbler på grund af ormen. Og hvorfor prøver du også på at få mig til at spise det der bolsje? Det virker altså ret underligt. Kom nu. Heller ikke, hvis jeg betaler dig for det. Hvad siger du til en 50'er? Nej. Og igen, hvorfor skulle du overhovedet betale mig for det? Eller en syg stunt, du har gang i igen? Nej, hvis du ikke spiser den, så tager jeg din mundharmonika. Bamse, please, giv mig den. Det var min fars, okay? Hvad laver du? Nej. Jeg spyttede bolsje ud på din mundharmonika. Nu er du tvunget til at få den i munden. Altså, jeg kunne også bare tage den af og så skylde den. Nej. Altså, man skulle næsten tro, du prøvede at forgifte mig. Det er altså ret åbenlyst.
Nej, det kunne jeg da aldrig finde på, kylling. Det... Aha. Vent lige lidt. Forgifte. Hvad laver du? Jeg har lige haft det bolse i munden. Ej, du er simpelthen så dum, det er helt vildt. Jamen, jeg giver op, jeg går hjem. Hvad mener du? Jeg har ikke sagt noget. Jeg har ikke sagt noget. Slet ikke, fordi jeg er ved at dø. Jeg bliver dårlig. Jeg er nødt til at sidde ned. Jeg kan mærke, hvordan min hals den svulmer op. Hvad nytter det? Jeg er jo trods alt et bedre væsen end Bamse. Jeg kan ikke lade den gule grøde hjerne dø. Jeg må få ham i fængsel igen på en eller anden måde. Det kan da ikke passe, at han kom ud så hurtigt. Okay, Bamse, du vinder. Jeg skal nok prøve at redde dit liv. Så står du stille, din gule jubelidiot. Jeg kan jo ikke engang komme afsted med at lave Heinrich-manøvren på dig. Kom nu. Er det monstro en elds paringskald, jeg kan høre i det fjerne? Jamen i så fald, så må jeg da lige give et kald med. Jeg må højt op, så de kan høre mig. Det må være en eld, der laver et paringskald. Kom nu, Bamse. Kom nu. Hvor er jeg? Er det her efterlivet? Kylling. Hvor er det godt at se dig. Tror du, man kan finde fisse her i efterlivet? Ja, Bamse. Alt for dig, Bamse. Du er så sej, Bamse. Kom her, Luna. Du skal også med ud og finde fisse. Ja, Bamse. Alt for dig, Bamse. Du er så sej, Bamse. Jeg skal komme så. Ja, Bamse. Alt for dig, Bamse. Du er så sej, Bamse. Det er godt, vi alle er enige. Det er så smukt et demokrati, vi har. Når alle sammen sig, vi skal ud og finde fisse. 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 Det er simpelthen for latterligt. Vi skal ud og finde fisse. Hvor er Luna og Kylling henne? Hvor skulle jeg vide det fra? Ja, okay. Au, Aske, du ramte mig. Jeg er tørstig. Kylling, hvad sker der? Hvorfor er jeg begravet? Bamse, er du ikke død? Nå jo, jeg burde jo være død. Jeg havde cyanidbolse i munden. Jeg tog med den der lejlighed og gik på bolseposen. Der står syrlighed, ikke cyanid. Jeg troede bare, du fik et slagtilfælde. Fjern dog det tang fra mig. Hvad laver du? Men hvor mange tror, jeg er død? Det gør alle stort set på nær os to nu. Men så alle tror, jeg er død. Så det vil sige, politiet leder ikke efter mig mere. Og det betyder, at jeg er fri. Nej. Ja!